Ja, hej og velkommen lige hurtigt. Det er fordi, jeg havde sgu ikke glemt på min fødselsdag, der skulle jeg jo ligesom have lavet den der, hvad man havde fundet den der med giveaway, og det gør jeg så simpelthen nu. Så vi skal have talt op. Der er så ikke særlig mange, der har, men det er jeg faktisk pænt glad med. Her er det ved at uploade noget zombies. Det er så survival med Benjamin. Vi smutter ind på YouTube her på. Smutter vi den. Noget der. Ja, der. Sådan der. Så smutter vi ind og finder giveaway. Eller giveaway. Hvor fanden er den? Der. Nå, her er det, men jeg sagde jo, at intro lavet af hvor? Fanden er han? Sådan der. Så tager jeg Gamers Intro Channel. Den. Sylman 02. Yes. Nå. I hvert fald der er 1, 2, 3, 4. Jeg ved selvfølgelig ikke, hvem det bliver, så der tager vi, så er 4. Så går ind på random.org. Så siger vi, der er 4. Det skal være 1. Nå, ja, men det er sgu 4. Det betyder, den 4, der har sagt det. Så smutter vi ind. Nanogamer. Du vundet. Jeg lægger et link til ham nede i description på den her video. Så håber jeg, ja. Nu skal jeg se om han er værdig. Han har godt nok ikke 5 abonnenter, men ja. Han får også en intro alligevel. Jeg er nemlig sådan lidt venner med ham, så ja, han får også en intro. Det har, synes jeg. Han har kun jo. Han får simpelthen en intro, sådan for lavet. Men i hvert fald, det var det for den video. Det var nummer 4, der vandt, ja, altså 4. Ja, det var nummer 4, for det var jeg startede med at være, så det var sgu det. Og så vil vi prøve det hurtigt. Der. Eller. Nå ja, det er i hvert fald 4. Så det blev ham, og tak fordi I så med. Jeg håber I så med. Så ses vi igen næste gang, og tillykke til Nanogamer Official. Eller Official. Tillykke med introen, og vi ses. Hej. Nå, ja, vi ses.